Leo, vi har haft et blandet forår. To nederlag og to sejre, og i morgen går det løs. Hvad synes du om vores slutspil indtil videre? Ja, indtil videre sidder stormen måske med lidt blandet følelser. Vi har her på det seneste selvfølgelig haft to gode kampe med to sejre. Og så starter vi selvfølgelig lidt hårdt ud med to tophold med Esbjerg og Viborg. Så altså, jeg synes, vi har vundet de kampe, hvor vi har følt, vi har kunnet spille med, men måske ikke lige leveret de præcisioner, vi gerne vil have gjort mod de store hold i rækken. Og personlig konto, hvordan synes du, du har bidraget til de forskellige præstationer? Altså, her i slutspillet, der har jeg været okay tilfreds med min præcision indtil videre. Der er kommet lidt mål. Selvfølgelig har der også givet nogle sejre, så holdmæssigt og personligt er jeg egentlig meget tilfreds indtil videre. Det er lige det på grænsen, hvor at, det bliver godt eller skidt i forhold til nu, når vi møder Silkeborg. Der kan vi ligesom sige, om vi er en stime eller ej, ikke? Det er der, jeg føler. Vi møder i morgen et stærkt formhold i form af Silkeborg, som du selv siger. Hvad bliver det for en opgave? Det bliver en svær opgave. Nu så jeg lige, de slog Viborg, rækkens førerhold. Så det er helt klart et hold, der kommer med stort selvtillid her på Manchester Park. Så det bliver en svær opgave, men vi er jo også selv kommet ind i en okay fin stime med holdet. Og der, de individuelle her i truppen er begyndt at vise sig godt frem. Så jeg tror på, at der kan komme en god kamp i morgen. Her til sidst. Det er første gang, du skal spille over for Fredericias tilskuer. Hvordan bliver det for dig? Jamen, jeg tror, det bliver godt. Nu er vi jo fået stadionet klar. Jeg hører, at begge tribuner kan tages i brug, så det bliver en fed oplevelse. Så forhåbentlig kommer der så mange som muligt. Nu ved jeg ikke lige, hvor mange vi kan lukke ind, men det bliver fedt.